dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Intet andet budskab i 20. århundrede tåler sammenligning med det, der lød fra London om aftenen den 4. maj 1945. Krigen var slut. Danmark frit. Den skjulte her frihedskæmper blev med et synlig. Den 5. maj blev den første dag i frihed. Den dag kogte Danmark over i glædeshus. Freden var kommet. Nu skulle den også sikres. Den 5. maj blev ingen fredelig dag. Kampe i byerne gjorde dagen til krigens mest blodige for Danmark. Den 5. maj begyndte opgøret med de landsmænd, der havde valgt side med fjenden. Skarpt bevogtet blev de ført bort, og de kunne ikke være i tvivl om den folkestemning, der herskede mod dem. Død over stikkerne stod der på banner i Odense. På andre banner priste man den sejrige Røde Armé. Folket havde genvundet friheden, også friheden til at give udtryk for sine meninger. Der kørte maskiner over København om eftermiddagen den 5. maj. Nu kom britterne. Kastrup, general Dewing, hilste på repræsentanter for modstandsbevægelsen, inden han med 300 faldskærmssoldater kørte i triumf gennem København. Blomster, jubel, pigeflirt, taknemmelighed og ægte glæde mødte de britter, der kom til København lørdag eftermiddag den 5. maj 1945. I dagene efter kørte den 8. britiske armé ind i Danmark. De britiske Tommier havde kæmpet sig vej op gennem Europa og rullede nu ind i det befriede Danmark, belæsset med sejrsberuste danskere, der havde koblet sig på det britiske triumftog. Den 12. maj kom selveste Montgomery til Danmark. Han blev mødt af statsminister Bull og udenrigsminister Christmas Møller, der gav udtryk for landets taknemmelighed. Stående i kong Christian den 10. Cadillac modtog Montgomery københavnernes hyldest. 100.000 var på gaden den dag for gennem Montgomery at hylde de allierede befriere. Danmark var en nation i taknemmelighed og glæde. De gamle gæster gennem 5 år havde mindre at glæde sig over. Med forståelse for den tyske grammatik blev Deutsches Haus i Odense til Deutsche Haus, tyskerne ud, og sådan blev det. På cykel, i hestekøretøj, på hesteryg, men for de flestes vedkommende til fods, begav de tidligere besættelsestropper sig på vej til grænsen. Her blev de mødt af soldater fra den danske brigade. De havde til opgave at afvæbne tyskerne, inden de fik lov til at krydse grænsen. Under tiden hjulpet på vej af danske brigadesoldater. Det tyske nederlag var totalt. For syge og sårede foregik rejsen hjem i faldefærdige busser med gasgenerator, hvor bøgetræ gjorde det ud for brændstof. Krigen var forbi, men den havde efterladt sine spor. De materielle spor lod sig fjerne, andre spor kunne ikke udslettes. Man så den tydeligt den dag lastbiler krydsede grænsen med de døde fra Tysklands koncentrationslejre.